Nye EU-regler om persondata. Hvorfor er det vigtigt at sætte sig ind i? Jo, det er der et par gode grunde til. Den ene er, at det regelsæt, som det jo skal erstatte, er det her EU-direktiv tilbage fra 1995, som jo er fra før internettet havde den udbredelse, det har i dag, og alle de her devices, som vi alle sammen bruger, og som vi i dag tager for givet. Den anden grund er, at det, der kommer, det er en forordning, og det betyder er, at de skal sådan set ikke sidde så meget inde i Folketinget her i Danmark og bestemme, hvordan det skal oversættes til danske forhold. Når det, som forventet lige om lidt, er formelt vedtaget i Bruxelles, så gælder det på linje med vores gældende danske lovgivning. Og den sidste gode grund til, at man skal bekymre sig om det her, det er jo, at der er de her store bøde- og sanktionsmuligheder, og det andet er, at det kommer sådan set til at gælde for alle virksomheder med nogle få undtagelser. Det vigtige er jo så hurtigt at få sig et overblik over, hvad det er for nogle krav, der er i de her nye regler. Og den første og vigtige ting at være opmærksom på her, det er det her, der er skrevet meget om det her med the right to be forgotten. Og det er blevet sådan en kort opsummering af, at det her det handler om at give os som privatpersoner, borgere, kunder, brugere kontrollen over vores data tilbage. Så vi skal sådan set kunne bede om, hvis vi ikke længere ønsker, at en virksomhed behandler vores data, så skal vi kunne bede om, at de bliver slettet, og man skal som virksomhed kunne dokumentere, at man rent faktisk har gjort det. Det andet vigtige krav er det her med dataportabilitet. Og hvad betyder det så? Jamen det betyder lidt, ligesom det her med sletning, at jeg som kunde eller bruger, synes, at nogle data, jeg har givet til en virksomhed, at dem vil jeg gerne have tilbage igen, fordi nu vil jeg give dem til en anden virksomhed, som skal arbejde videre med det, så er det en mulighed for mig at bede om det. Så det skal man kunne håndtere. Det tredje vigtige krav er det her med, at alle de ting, alle de beskyttelsesmekanismer, som vi skal have på plads omkring de her persondata, som skal beskyttes, de skal tage udgangspunkt i det, vi kalder et Privacy Impact Assessment eller Data Protection Impact Assessment. Og det betyder, det er, at alle de processer, vi har omkring vores håndtering af persondata, de skal tage udgangspunkt i en risikovurdering i forhold til de her data. Det vil sige, hvor kritisk er de, ikke for virksomheden, men for den enkelte kunde eller bruger eller borger, og hvad er konsekvenserne, hvis de her data de bliver lækket, eller hvis de bliver brugt til noget, som ikke er det, der var hensigten. Krav nummer 4 handler om privacy by design eller by default, som betyder, at sikkerhed skal være indbygget i et hvert IT-system som et grunddesignparameter, og by default betyder, at det skal altid være slået til, sådan så at sikkerhed det ikke er noget, man slår til, når der er brug for det. Det er slået til per default, og hvis der så er særlige ting, der gør sig gældende, jamen, så kan den så slås fra, men den er til by default. Punkt nummer 5 handler meget om det her med skærpede dokumentationskrav. Vi ændrer paradigmet fra, at man, som det lidt er i dag, dybest set kan sidde og vente på, at datatilsynet kommer forbi, hvilket de, som man skal sige lidt fragtigt i praksis, aldrig gør, medmindre man ender på forsiden af en avis med et eller andet pinligt, til at vi får et paradigme lidt, som vi kender fra fødevaresektoren med egen kontrol, det vil sige, at man skal som virksomhed selv dokumentere, hvad for nogle processer man har, og man skal dokumentere, at man rent faktisk også lever op til dem. Punkt nummer 6 handler om, at der i mange virksomheder, især i de større, kommer til at være et krav om, at der skal være udnævnt en særlig databeskyttelsesansvarlig eller data protection officer, som det også hedder. Og den her skal altså have ansvaret for, at alle de her, blandt andet alle de her egenkontrolprocesser, de kører og være det primære interface til kontakt med datatilsynet. Nummer 7 handler om transparens for kunderne eller borgeren. Det handler om, at virksomhederne har pligt til at informere om, hvad det er, de gør med oplysningerne. Krav nummer 8 handler om samtykke, hvilket betyder, at når vi som en virksomhed behandler vores kunders eller vores borgers data, så skal alt det, vi gør med de her data, det skal være i overensstemmelse med enten den præcise opgave, som vi udfører for den her kunde eller borger,
eller der skal være givet et eksplicit samtykke til, at vi må gøre det med dataene, som vi rent faktisk gør. Det vil sige, at man må ikke sidde og samkøre nogle data på nye og spændende måder, bare fordi man synes, det er sjovt. Hvis man gør det, så skal man have fået eksplicit lov til det fra kunden. Nummer 9 handler om krav i forhold til indberetning og underretning af datatilsyn. Det handler om, at hvis der sker noget, altså hvis vi har en utilsigtet hændelse, for eksempel med tab af data, jamen så skal vi inden for maksimalt 72 timer kunne underrette datatilsynet om, hvad der er sket. Og i visse tilfælde skal vi rent faktisk også kunne underrette kunder, berørte kunder eller borgere om, hvad der er sket. Ydermere kan kunder, borgere henvende sig og bede om oplysninger om, hvad er det for noget information I som virksomhed har om mig, og hvad har I gjort med det? Det er også en proces, man skal kunne håndtere. Punkt nummer 10 er måske det vigtigste i forhold til det her med, hvorfor der er mange, der er interesseret i det her. Det handler om sanktionerne. Der er jo skrevet meget omkring de her vanvittigt store bødestørrelser, som jo er den eneste måde, man som EU kan vise, at man tager det her rigtig alvorligt på. Det andet er, og det er der ikke blevet talt så meget om, det er faktisk også, at der som en del af de her nye regler bliver mulighed for, at man som virksomhed faktisk kan helt blive frakendt retten til at behandle persondata, som jeg jo synes er nok så interessant som store bøder. Så der er alle mulige grund til at kigge ind i det her og sørge for at være godt forberedt. Vi har, for at gøre det her lidt enkelt, har vi forsøgt at opstille ligesom 10 skridt til, hvordan man bliver klar til de her nye regler. Det første skridt, det handler om, at du skal have klassificeret dine data. Det skal man allerede i dag. Men du skal vide, hvor de er henne, alle dine her persondata. Du skal have dokumenteret dine processer for, hvordan de flyder rundt mellem systemerne. Det andet, du skal gøre, det er det her med, at du skal simpelthen have defineret en politik for, hvordan du behandler persondata, og hvordan du håndterer, ja, lidt luftigt sagt, privatlivets fred for dine kunder eller brugere eller borgere. Det skal igen være dokumenteret. Punkt 3 handler om det her med, at du skal få indarbejdet et privacy impact assessment, altså den her privatlivsvurdering af din behandling af persondata, skal du have indbygget i, hvordan du tager nye processer i brug i din organisation, hvordan du implementerer nye IT-systemer, altså kort sagt få det ind som en del af din basale projektmodel. Punkt 4 handler om awareness eller uddannelse. Det handler om, at alle dine medarbejdere skal vide, hvordan dine processer omkring behandling af persondata er, og vide, hvordan de agerer. Du kan have verdens sikreste IT-systemer, men hvis ikke dine medarbejdere ved, hvordan de skal agere og ved, hvorfor det her det er vigtigt, så kommer det til at fejle. Alle de her kontroller eller sikkerhedsmekanismer, som skal sættes op for at beskytte persondataene i overensstemmelse med den her risikovurdering, som jeg nævnte tidligere, det skal selvfølgelig også være dokumenteret. Punkt nummer 6 handler om, at du skal have lavet en plan for at finde ud af. Dels skal du have sådan en databeskyttelsesansvarlig, og hvis du skal have, hvor skal han sidde, hvem skal han referere til, og hvordan skal hans rolle være defineret. Så kort sagt, få styr på din databeskyttelsesansvar. Punkt 7 handler omkring håndtering af datasubjektets rettigheder. Det er alt det her med, jamen, hvordan håndterer du dine kundehenvendelser, hvis der er nogen, der ringer ind og siger, jeg vil gerne vide, hvor mine data er. Og det handler også om, hvordan du proaktivt kan informere tilbage om din databehandling, eller hvis der, hvordan er din proces omkring, hvis du ændrer noget, altså gerne vil gøre noget mere med kundens data, hvordan du så spørger om at få udvidet det her samtykke, som de jo skal have givet. Du skal have styr på dine nødprocesser, altså for hvordan du håndterer, hvis der er sikkerhedsbrud, hvordan du kontakter myndighederne, hvordan du kontakter kunderne. Du skal have styr på dine egen kontrolprocesser, altså du skal have styr på den der tilbagevendende måling af, at du som virksomhed følger de processer, du siger, du har. Den her dokumentation skal du også kunne give til datatilsynet, hvis de ringer. Du kan ikke sidde og vente på, at de kommer på tilsyn. Du skal kunne give den her
dokumentation på anden fordring. Punkt nummer 10 handler om sikkerhedsteknologi. Det handler om det her med, at du skal bruge de nyeste tekniske værktøjer. Det kan være kryptering, det kan være indgangskoder, det kan være andre former for mekanismer, du kan bygge ind i systemerne, for at sikre, at du har rent teknisk har den her det korrekte og det nødvendige sikkerhedsniveau.